har på udlændingeområdet taget meget store skridt fremad i den rigtige retning. Men på vigtige områder har man fra regeringens side ikke haft viljen og mod til at gøre det nødvendige. Og I skal vide, at regeringen af os dagligt skal trykkes, klemmes og presses. Ellers så gør de ikke det, vi har lovet danskerne at gøre på udlændingeområdet. Det er vores, og det kan vi godt bryste os af, det er vores Dansk Folkeparti årelange indædte kamp for en anstændig udlændingepolitik, der nu endelig har båret frugt. Og Danmark har på dette område endelig cementeret sin position som Europas foregangsland. Hvor der i begyndelsen var kritik og had, er der nu begyndt at blive respekt og en tiltagende politisk vilje i de øvrige lande til at gøre, ligesom Danmark har. Vi er i gang med at rette op på 20 års fortvivlende udlændingepolitik, og selvom Dansk Folkeparti ikke kan lastes for noget som helst af det, der er sket i fortiden, så er det alligevel os, der er i gang med at rydde op, men det er altså også et arbejde, som vi med stor glæde påtager.